Byen, vandet, Strynø, Tåsinge, Turø, Fyn og endda Ærø i klart vejr. Udsigten fra lejlighederne i Sommerlyst bliver fantastisk, når de gennemrenoverede boliger står klar i efteråret. Rådhusentreprenøren er cirka 4 uger foran tidsplanen. På nuværende tidspunkt i byggeriet, så har vi jo efterhånden fået de overraskelser, som vi regner med, der kommer. Men det har ikke været store og vanskelige overraskelser. Jamen altså, vi har jo alle vandet herude fra Linse Nord. Der, hvor der blandt andet også flyver havørn rundt. Sommerlyst kombinerer smuk udsigt med bynær beliggenhed. Der er 400-500 meter til Ørstedsskolen, under 1 kilometer til Midtbyen, og så er der natur i baghaven. Og vi har jo en dejlig lille skov her, der ligger lige bag ved lejlighederne, hvor børnene kan løbe og lege, og de voksne kan gå rundt. Etape 1, som ligger her til højre i byggeriet, er den første del, der bliver færdig, og det regner vi med, at det sker cirka omkring oktober-november, og så vil de andre 2 afdelinger følge med. Man kan allerede nu blive skrevet op. Kontakt kontoret på 62 51 35 95.